historie, som du også fortalte om i begyndelsen her midt i programmet. Det er nemlig langt fra alle børn, der trives, når de skal inkluderes, hedder det selvfølgelig, i folkeskolen. Det mærker man så på landets efterskoler. En række specialefterskoler, der tager imod børn med blandt andet lidelserne af autisme og ADHD, oplever lige nu, det her er billeder fra Karise Efterskole, en markant øget søgning fra såkaldte inklusionselever, der ikke trives efter den nye folkeskolereform. Det her nyheder har talt med 23 af landets specialefterskoler. Af dem oplever de 20 en markant øget søgning, og 18 af dem begrunder dem med folkeskolereformen, hvor inklusion altså er en del af det. Undervisningsministeren erkender, at inklusion nogle steder har slået fejl. Den er gået for vidt og gået for hurtigt nogle steder. Der har man simpelthen ikke sørget for, at fagpersonalet var uddannet til at løse opgaven. Og derfor har man både i forhold til børnene givet dem nogle dårlige kår, men man har også i forhold til lærerne egentlig stillet dem i en situation, hvor de ikke har haft kompetencerne til at løse opgaven. Og derfor skal der også ske nogle ændringer på det her område. Tidligere på eftermiddagen, der talte jeg med Nikolaj Rysager. Han er forstander på Karise Efterskole. En efterskole, hvor halvdelen af eleverne har ADHD-lignende diagnoser. Og skolen den har lige nu afvist 30 elever og har 20 elever på venteliste. Og jeg lagde ud med at spørge ham om, hvem det er, der henvender sig. Ja, det er jo i hvert fald nogle pressede familier, som henvender sig til os. Og så har de vel hørt om vores tilbud, at det skulle være godt. Og så er det jo selvfølgelig nogle elever, som har er en smule traumatiseret af deres skolehistorie. Så det er i høj grad nogen, der vælger noget andet fra, og også til på baggrund af det. Og ikke fordi de kommer fra et rigtig godt tilbud, og så vælger et endnu bedre tilbud. Og hvad mener du problemet er? Og det er jo så typisk i folkeskolen, som de kommer fra. Jamen altså, man har jo indført den her inklusionslovgivning. Nu ved jeg umiddelbart mest om at lave efterskole, men man har indført den her inklusionslovgivning. Og inklusion er der jo som sådan ikke noget galt i. Altså, der er ikke noget galt i, at unge skal føle sig som en del af et socialt og et fagligt fællesskab. Det, der er problemet, synes jeg, det er, at man har ligesom udladt en meget, meget vigtig faktor, som er tid. Så man ønsker at forcere inklusion med færre ressourcer, og det tror jeg simpelthen ikke på kan lade sig gøre. Men hvor ved du fra, at det er fordi, at inklusionen ikke virker i folkeskolen, at det så også er årsagen til, at I får flere elever? Det er jo på baggrund af de historier, som nogle af de unge, der kommer på vores skole, fortæller os. Nogle har ikke været i skole i flere år. Nogle har aldrig haft en ven. Man skal huske, at de her unge de bliver presset socialt og fagligt i sådan en almindelig folkeskole og hænger fast med det yderste af neglene. Og når de så ikke kan holde fast længere, så ender de hjemme under dynen. Og så er det jo ikke kun dem, det går ud over, så er det også deres familier. Det er ikke sjovt hverken at være søskende til en ung, der har så store problemer. Og nu bor jeg selv i sådan en moderne familie med 5 børn den ene uge og ikke nogen den anden. Og jeg tror, det værste, jeg kunne forestille mig for de 5 unger, det var, at de var ensomme. Så er jeg lidt mere ligeglad med, om de får 2, 4 eller 6 i dansk. Så hvad er det, I gør, når I modtager de her unge? Ja, man kan sige, at det grundlæggende, så mange af de unge, der kommer hos os, de har lært i folkeskolen, at de ikke kan lære noget. Så vi starter faktisk med at prøve at give dem en erfaring af, at det kan de godt, og at de er noget værd. Og så har vi tid. Så er det så også noget af det, man skal overføre til folkeskolen, eller hvad er løsningen fra folkeskolens side for at få det her til at virke? Altså man kan sige, hvis man rigtig gerne ville have den her inklusion til at virke, så skulle man starte med at flytte fagligheden ind i folkeskolen, og ikke starte med at flytte de unge derind, tænker jeg. Og så kunne man jo spørge nogle af de meget, meget dygtige lærere, der er rundt omkring, hvordan man løser det her. Og det gør man med tid, og det gør man med ressourcer for mig at se. Men man kan jo også vente om at sige, at de udfordringer, som folkeskolen så har med inklusion, jo så også har vist sig at være en god forretning for jer. Så det er vel meget godt set fra dit bord. Ja, det er rigtigt, men nu er vi jo ikke sådan en international virksomhed med store aktionærer, der skal have del af overskuddet. Her der handler det jo om unge mennesker, og vi får meget statsstøtte, og det skal jo bruges på at drive skole, som er det, vi har forstand på, og det skal komme de unge til gode. Så jeg synes, det er tragisk, at det er selvfølgelig dejligt, at der er stor søgning til vores skole, men jeg synes, det er tragisk, at der er så mange unge, der har brug for det her tilbud, og ikke kan inkluderes i den almindelige folkeskole. Og I modtager jo som specialiseret efterskole selvfølgelig mange af de her børn med særlige behov, men kan man ikke også tale om, at private skoler bør tage et større ansvar også for de her børn? Jo, selvfølgelig. Nu er vi jo en efterskole, ligesom alle andre efterskoler i Danmark, og nu har jeg lige været til efterskolernes årsmøder. Der er jo blevet stemt et charter igennem, som handler om, at der i efterskoleregi skal tages et større samfundsmæssigt ansvar. Det er jeg stolt af at være en del af, så helt klart selvfølgelig skal vi være med til at løse det her. Men hvad er så din opfordring i forhold til
politikere og undervisningsministeriet og andre, der har ansvaret for inklusion i folkeskolen? Jamen, jeg synes, at de skulle spørge nogle af de mennesker, der er involveret i det, som ved rigtig meget. Det gør de sikkert i forvejen. Jeg ved ikke så meget om den slags, hvordan man driver et undervisningsministerie. Men jeg vil da gerne komme med en opfordring til, nu hørte jeg lige Annie Mathisen fra Venstre i morges fortælle om, at man har nedsat en ekspertgruppe, der skal se på inklusion. Og jeg sætter meget gerne en kande kaffe over og åbner dørene og fortæller lidt om, hvordan vi gør hos os. Og det kan være, at vi alle sammen vil blive lidt klogere på det. Men hvad tror du ligesom er hovedopgaven at gå i gang med, hvis man skal have det her til at fungere i folkeskolen? Altså, man kan sige, at vi lever i et samfund, hvor alting effektiviseres for færre ressourcer. Det er ligesom den tanke, der er på rigtig, rigtig mange områder. Og det tror jeg bare ikke rigtig kan lade sig gøre, når det handler om læringsmiljøer. Man skal huske, at mange af de her unge, vi har, de er jo faktisk, mange af dem er jo i stand til at lære nogenlunde det, der bliver forventet, men i en anden ramme. Det er derfor, vi kalder det autismespektrum tilstand. Det er fordi, det er en tilstand, man kan forandre på, hvis de rigtige læringsmiljøer bliver etableret rundt omkring de her elever, men ikke som man tænker andre steder, at de skal presses ind i en bestemt måde at tænke læring på. Så du mener simpelthen, at det er blevet forceret igennem det her med inklusion i folkeskolen? Ja, det vil jeg faktisk sige. Altså, man kan vel sige, de ressourcer, der skal til at løse det, er jo i hvert fald ikke blevet givet, for så var det jo blevet løst. Du skal have tak, fordi at du var med her til eftermiddag. Selv tak. Og nu har vi så fået besøg i studiet og også på vores bagskærm af nogle af de politikere, der måske kan være med til at give nogle flere ressourcer til det her område, eller hvad det nu er, der skal til. Det skal vi diskutere. Velkommen til dig, Jakob Sølhøj. Du er undervisningsordfører i Enhedslisten. Det eneste parti, der i sin tid stemte imod den her aftale, der involverer inklusion i folkeskolen. Også velkommen til dig, Jens Henrik Thulesen Dahl. Du er undervisningsordfører hos Dansk Folkeparti og har altså været med til at stemme for den her aftale. Ja. Og jeg vil godt starte hos dig, Jens. Hvad siger du til, at specialefterskolerne nu mærker den her øgede efterspørgsel som følge af noget, der virker som en fejlslagen inklusion i folkeskolen? Jamen, jeg vil jo starte med at sige, at jeg synes, det lyder jo vældig fremragende, hvad de kan lave på efterskolerne. Og det er jo rigtig dejligt, at vi har nogle gode tilbud derude. Det, der selvfølgelig ærger mig, det er, når de siger, at en af årsagen til, at de får mange nye elever, det er, at det ikke fungerer så godt i folkeskolen, som det skulle gøre. Og det er jo absolut noget af det, vi skal have taget fat i og få gjort noget ved. Ja, hvad tænker du, der skal gøres ved det? Nå, men jeg tænker, man er rigtig godt i gang mange steder. Og vi diskuterer det jo også herinde på Christiansborg, og det er også derfor, der er nedsat en ekspertgruppe for ligesom at se på, jamen, hvad er der af muligheder rundt omkring. Og i den sammenhæng håber jeg selvfølgelig, at man tager imod kaffen ude på efterskolen, fordi det er jo noget med at se, hvor fungerer det, hvorfor fungerer det, og hvordan kan vi bringe det ind i folkeskolen i det omfang, hvor det er nødvendigt. Og Jakob, I har jo fra starten så ikke været specielt vilde med det her, men hvad tænker du nu i dag, hvor den her historie er kommet frem med, at specialefterskolerne mærker den her øgede efterspørgsel efter, hvad de kan? Ja, altså for det første vil jeg sige, når vi ikke stemte for inklusionsloven i 12, så er det ikke, fordi vi ikke er tilhængere af inklusion. Altså inklusion, det handler jo om at få børn med i fællesskaber, og det er alle forhåbentlig tilhængere af. Det vi var bekymret for, det var, at ressourcerne ikke fulgte med. At der i virkeligheden var tale om en spareøvelse. Og jeg vil sige, det jeg tænker om, så det indslag, der har været, eller de mange indslag, der har været i dag, det er jo for det første, at jeg er jo inde med Jens Henrik, det er, at det er jo godt, at vi har efterskoler, der laver sådan et fremragende arbejde. Og hvis efterskolen er et tilvalg for den enkelte, fordi de er særligt motiverede, har særligt lyst, synes der er noget, der særligt appellerer til dem på efterskolen, så kan det jo være udmærket. Men vi hører jo en anden leder af en efterskole sige tidligere på dagen, også til jeres kanal, at det opleves som om, at de unge fravælger folkeskolen. Og der har vi jo, et kæmpe problem. Sidder du i virkeligheden med sådan en I told you so følelse i dag? Jo, det kan man jo ikke bruge til så meget. Men altså, der er jo flertal i Folketinget, der er ved at spare folkeskolen i stumper og stykker. Vi har set det med folkeskolereform i 13, og vi så det med inklusionslovgivning i 12. Og det der står nu, det er jo, at inklusionen i rigtig mange kommuner, jeg vil ikke slå alle over en kamp, det vil jo ikke være rimeligt, men i rigtig mange kommuner er det blevet en spareøvelse. Og det vil sige, hvis man vil inkludere børn, der tidligere har fået et specialundervisningstilbud i klasser, der er alt for store, med lærere, der mangler efteruddannelse, hvor der er for lidt tid til den enkelte, ja, så er det jo dømt til at gå galt. Så siger du i virkeligheden med det, at der skal flere penge
til blandt andet at få flere lærere og pædagoger ud i skolerne? Men der skal flere ting til. Der skal for det første en overvejelse til om, at det ikke er en for mekanisk lov, man har lavet. Altså det med at have en målsætning om, at 96% skal inkluderes, det er jo en underlig mekanisk tilgang, for man må tage en individuel vurdering i forhold til den enkelte unge. Og når man så vælger at give et tilbud til unge om at blive inkluderet i almenklasser, ja, så skal ressourcerne jo følge med. Så skal der være tid til den enkelte unge. Så skal der være en lærer, der har mulighed for eksempel hvis der er 2 lærere i en klasse, at tage hånd om de opgaver, der skal løses. Ellers inkluderer man jo ikke, så ekskluderer man i virkeligheden de unge bare inden for almenklassen. Og den skal vi også lige have vendt hos dig, Jens Henrik Tulsendal. Hvad siger du til det? Er du også med på, at der skal flere ressourcer med? Nej, jeg er fuldstændig enig med Jacob i, at inklusion er jo en positiv ting. Der har været nogle væsentlige forudsætninger for os hele vejen igennem i forhold til det her, og det handler om, at man kan sige, at de penge, der bliver brugt på eleverne, de skal følge med ud i klassen. For det er klart, at hvis det bliver en spareøvelse, så giver det sig selv, at det ikke kommer til at virke. Og det andet er, at der skal også være den nødvendige efteruddannelse af lærerne, for ellers så kan de ikke sætte de rette tiltag i gang, og så kommer det heller ikke til at virke. Så man kan sige, at de 2 elementer skal vi altså have fat i ude i kommunerne. Men vil I give nogle flere penge, så det kan komme til at fungere? Fordi lige nu fungerer det ikke, og vi hører også, at der er børn, der ikke kommer i skole i hele og halve år. Vil du være med til at finde nogle flere penge til det her område? Nå, men jeg tror i og for sig ikke, det handler om, at der skal flere penge. Da vi startede det her i sin tid, der handlede det om, at man brugte i nærheden af en tredjedel af folkeskolens ressourcer på de her specialklasser og specialelever. Og det vil sige, hvis de ressourcer følger med over i de almindelige klasser, når man laver inklusionen, og selvfølgelig også har en klar vurdering af, for jeg er da enig i, at der lige præcis 96%, hvor skal det ligge henne? Det er jo nødvendigvis en individuel vurdering af den enkelte elev. Hvem har glæde af at komme over i en inklusionsklasse, eller har man bedre af at være i sin egen lille klasse, måske det foregår på skolen? Der er rigtig mange veje i det her, men det handler om, at de ressourcer, der bliver brugt på eleverne, de følger med over i normalklasserne, at man får uddannelsen, og at man selvfølgelig lærer af dem, der er gode til det. Jeg bliver lige nødt til at afbryde dig, fordi før, du er åbenbart ikke helt enig, fordi med din forgænger på posten, nemlig Alex Ahrendtsen, han sagde før valget i Politikken, at han gerne så, at der bliver tilført ekstra midler til inklusionsområdet. Der er behov for mere efteruddannelse af lærerne, så der skal afsættes penge til mere personale i klasser, der kommer til at rumme flere børn. Så har I skiftet mening på det her område? Nej, men jeg tror, at Alex har ret i det på den led, at i nogle kommuner har det her været en spareøvelse, og man har rigtig faktisk skåret penge væk fra området. Og der er man nødt til at finde de penge frem, og man er selvfølgelig også nødt til at finde penge til den nødvendige efteruddannelse, for at det her kan lade sig gøre. Så når jeg siger, at der ikke skal flere penge til, så er det, fordi jeg egentlig mener, at kommunerne har ressourcerne til at løse de opgaver her. De skal bare prioritere dem på en ordentlig måde. Hvad siger du til det svar? Jeg siger, jeg tror, man kan lave en bedre folkeskole samtidig med, at man fjerner penge derfra. For det er jo ikke et spørgsmål om, at skolen ikke har fået flere penge. Altså situationen er jo den, at hvis man kigger helt tilbage fra 2009 og kigger på, hvordan har det udviklet sig, hver eneste år har vi fået højere klassekvotienter, og vi kan se, at der er sket et fald i udgiften per elevtime, altså undervisningstime, på 26% i perioden fra 2009 og frem til 2015. Der er jo sket en dramatisk fald i udgifterne til folkeskolen. Og når vi snakker inklusion og efteruddannelse, så kom der en stor rapport fra jeg tror det fra SFI eller DPU tilbage i marts sidste år, som sagde, at det kun var en tredjedel af lærerne i 13 og i 14, som havde fået tilbud om efteruddannelse i inklusion, som man har flyttet opgaven over, sådan så den skulle løses i almenklasserne, men man har slet ikke lagt ressourcer ind, der skulle give lærerne den efteruddannelse, de har behov. Så meget tyder på, at der stadigvæk er en stor opgave, der skal løses på det her område. Vi når desværre ikke mere af den her diskussion. I skal have tusind tak, fordi I var med, begge to. Tak.